Hej og velkommen til yoga med Christina. I dag handler det om fordøjelse og stofskifte og det her med at få stress ud af kroppen, så kroppen virker. Vi starter aller først med lige at tjekke ind med et par dybe vejrtrækninger. Så kom bare indenfor. Vi er klar. Så træk vejret dybt. Og ud igen. Igen. Og ud. Og den sidste. Og ud. Og så fortsætter vi med en også en vejrtrækningsøvelse, hvor som vi kalder vekselåndedrættet, og der trækker vi først vejret ind gennem det ene næsebor, ud gennem det andet og så tilbage igen. Prøv at være med, sætter to fingre i panden, lukker for højre næsebor, så der kun er åben i venstre. Trækker du vejret ind. Lukker for venstre. Ud igennem højre. Tilbage igennem højre. Lukker for højre. Ud igennem venstre. Igen. Luk. Åben for højre. Ind igennem højre. Og luk. Ud igennem venstre. Igen. Ud igennem højre. Og tilbage en sidste gang. Og ud igennem venstre. Ind igennem begge næsebor. Og ud. Tag hånden ned igen. Vi skal over på måtten. Og du skal lave en sidebøjning. Jeg skal faktisk op på knæene. Jeg skal op på knæene. Og så læner du dig med numsen ud til venstre. Så du ligesom sidder ved siden af hælene. Så strækker du venstre arm op mod loftet. Og ind over. Og bøjer ind mod højre. Strækker godt på venstre side, trækker vejret helt ned i maven og ud i siden. Lad armen falde. Kom op igen. Tag en tur mere. Venstre arm op. Bøj over til højre. Stræk godt ud på venstre side. Hæld vand ud af ørerne. Eller det højre. Træk vejret. Lad armen falde. Kom op og sidde. Sidste tur. Så skal vi over til den anden side. Hæld vand ud af højre øre. Stræk godt op. Stræk på siden her. Træk vejret. Lad armen falde. Skal vi over til den anden side. Og så sidder på den anden side af halen. Strækker højre arm op. Og nu er det ud mod venstre. Stræk på højre side.
Træk vejret helt ned i maven og helt ud i højre side. Og hæld vandet ud i venstre øre. Lad dem falde. En mere. Over mod venstre, stræk på højre. Træk vejret. Ned igen, tag den aller sidste. Op. Og ned igen. Så skal du ned på ryggen. Og du strækker benene. Skuldrene væk fra ørerne. Så bøjer du højre knæ. Tag fat om knæet med hænderne. Og så skal du se, om du kan få panden op i nærheden af knæet, så du bukker ligesom sammen. Og ned igen. Benet ned. Så prøver du med det venstre. Prøv at få panden op til knæet. Det kan godt være, at du ikke kan komme hele vejen op, men det er ikke så vigtigt. Det vigtige er, at du bukker sammen på midten. Trækker du begge knæ op. Panden op til knæene. Og ned igen. Sætter vi en vejrtrækning på. Bøjer knæet. Trækker vejret ind. Puster ud. Kommer op. Trækker vejret ind. Kommer ned med hovedet. Puster ud. Kommer ned med benet. Venstre side. Trækker vejret ind. Puster ud. Kommer op. Trækker vejret ind. Læg hovedet ned. Pust ud, benet ned, begge ben, træk knæene op, træk vejret ind, pust ud, pande til knæ, træk vejret ind, læg hovedet ned, pust ud, benene ned. Prøv igen dit eget tempo, højre, altid højre først, så du påvirker tarmen i den rigtige rækkefølge. Så ikke der går kluder i fordøjelsen. Og tag bare en mere. Og læg lige et øjeblik på ryggen. Vi skal op i skulderstand. Så du skal ned på ryggen igen, eller du skal blive liggende dernede. Og hvis du synes, det er lidt svært at komme op, så kan du lægge dig over. Jeg har ikke rigtig nogen væg, jeg kan vise dig det opad, men du kan lægge dig over med siden til væggen, og så presse dig op med fødderne. Nu prøver vi på den gammeldags façon med at få benene op mod loftet. Og i denne her øvelse, der påvirker vi skjoldbruskkirtlen, og det er der, dit stofskifte bliver styret fra. Så du får et lille tryk der. Og sørg for at få din vejrtrækning godt ned i maven, så ikke du føler så stort et pres på halsen. Løfter numsen. Tag fat om lænden, eller på lænden, bagpå. Alle fingre i samme retning, lige op bag. Tæerne op mod loftet. Og så trækker du vejret langt ned i maven. Jeg slapper godt af i maven.
samtidig med, at du får et lille pres på skjoldbruskkirtlen. Så får du også slappet af i din mave og alt, hvad der sidder derinde. Som når vi står op, hænger den anden vej og bliver presset lidt ned af tyngdekraften. Og nu kan du få lov til at hænge her den anden vej. Et øjeblik. Når du skal ned igen, så lav en lille mellemstation med knæene på panden. Og rundt godt i ryggen. Og rul hele vejen ned. Så ikke du bumper på ryggen. Hvis du kan, så bliv et øjeblik mere. Bøj knæene. Sæt knæene på panden. Rund godt i ryggen. Og tag eventuelt hovedet med op. Og rul, rul, rul hele vejen ned igen. Stræk benene ud. Stræk armene ud. Skuldrene væk fra ørerne. Og hvis du kan mærke, at du har brug for det, så træk knæene op til knæene lidt op og rul lidt fra side til side på lænden. Det kan godt være lidt hårdt for lænden det her. Og så har vi presset sammen på lænden, eller sludervrøv i halsen. Så nu skal vi have strukket den ud også. Vi får en lille modstilling. Så du strækker benene. Eller du sætter lige fødderne et øjeblik i gulvet. Så lægger du dine hænder ind under numsen. Strækker benene. Og så presser du brystet op mod loftet. Og kommer op og hviler på underarmene, mens du lægger hovedet tilbage. Og strækker ud på forsiden af halsen. Det ser sådan her ud. Og så er det, du bare skal lade hovedet hænge sammen med skulderbladene. Ikke noget med at støtte på hovedet. Men bare lade det hænge lidt her. Og pres opad mod loftet med brystet. Åbner godt i brystet der. Strækker godt på halsen. Og når du skal ned igen, så er det samme tur som før, hvor du prøver at runde så meget som overhovedet muligt i ryggen. Mens du trækker hagen op mod brystet. Kom tilbage igen. Og tag hænderne ud. Og igen, hvis du har brug for det, træk knæene op. Og lige kør lidt rundt på lænden. Og stræk benene ud. Armene ned langs siden. Og tag lige et øjeblik. Og lad stillingen sætte sig i kroppen. Så skal du op på maven. Og der skal du have panden i gulvet. Samlede fødder. Og så tager du hænderne ind til brystet. Albuerne peger bagud. Ikke noget med at hænge herude ved siden, men ind til kroppen og bagud. Og så løfter du over hovedet og brystet op. Og kigger fremad, strækker halsen
komme ned igen. Vi prøver lige at sætte en vejrtrækning på. Så du trækker vejret ind. Jeg løfter. Og panden i gulvet. Pust ud. Igen, træk vejret ind. Pust ud og kom ned. Nu tager en tur mere. Kom op. Og ned igen. Lad hælene gå ud til hver sin side. Armene ned langs siden. Den ene kind i måtten. Og træk lige bækkenet lidt op til dig. Og læg lige et øjeblik her. Så samler du fødderne. Sætter panden i gulvet. Armene ind til kroppen. Trækker vejret ind. Kom op. Ud igen. Og ned. Igen. Og ned. Sidste tur. Og ned. Og så lader du hælene falde ud til siden, armene ned langs siden og den modsatte kind i gulvet. Samle igen fødderne. Sæt hænderne ind til kroppen. Panden i gulvet. Og så skubber du dig op. Sætter dig på hælene. Knæene må gerne komme lidt ud til siden. Stræk armene godt ud. Så lægger du panden i gulvet for et godt stræk på ryggen. Tag nogle dybe vejrtrækninger helt langt ned i maven hen over lænden. Tag hænderne ind til knæene og skub dig selv op. Skub op og sidde på numsen. Benene er strak lige frem. Og det du gør her nu, det er at vi skal prøve at få slappet godt af i maven. Så du lægger ligesom maven på lårene. Bukker dig lidt fremad. Og så bare mærker din mave. Slap af i maven. Og få vejrtrækningen helt ned i bunden.
Så det vi har gang i her, det er at både at få stimuleret vores stofskifte ved at stimulere skjoldbruskkirtlen hedder den, i halsen, både ved at presse den sammen og ved at strække ud. Og det er jo også der, dit center for kommunikation er. Og så måske nogle gange, så er det her med fordøjelse og få sagt, hvad man nu mener på den rigtige måde, måske alligevel lidt forbundet. Og det her med at fordøje verden omkring, og alt hvad der foregår indeni. Og det vi også har gang i, det er at få slappet af i maven. Få presset lidt på tarmene, har vi gjort i dag, ikke? Med at trække knæene op. Som ligesom får stimuleret tarmenes funktion og deres bevægelse. Så vi kan komme af med alt det, vi ikke skal bruge til noget. Og mens du sidder her, så kan du lige mærke efter, om du spænder nogle steder. Jeg har det med sådan at trække sammen i den ene side. Prøv at mærke efter, hvordan og hvorledes du har det. Og så har vi også været nede på maven. Vi skal vi igen nu, som også er rigtig godt for ligesom at få trykket lidt og få hjulpet lidt på vej. Så kom ned på maven. Og den her gang, der skal du ligesom prøve at få knæene lidt udad, og fødderne udad. Den her øvelse, den hedder krokodillen. Jeg ved ikke, om det hernede, det skal forestille gabet på en krokodille. Men i hvert fald, tæerne peger udad, knæene peger lidt udad, og så lægger du panden på dine hænder, som du har lagt oven på hinanden. Og så kan du ligesom mærke, at du kommer faktisk længere ned, når nu hofterne er ude til siden. Så kan du bedre få kontakt med hele din mave. Du kan teste det ved at prøve at vende tæerne, store tæerne mod hinanden. Og så bagefter pege dem ud til siden og se, om ikke du får mere kontakt med underlaget, når du ligger på den her måde. Og så træk vejret godt ned i maven. Og ned i maven, der sidder alt muligt, alle de der spændinger, vi har fra alle mulige ting, kan gemme sig dernede. Så nogle gange, når vi tillader os selv at trække vejret helt derned, så kan der komme alt muligt op, følelser, som vi ikke har taget os af måske. Og hvis det bliver ubehageligt, så træk bare vejret ind i det. Og lad være med at holde fast på det. Giv det bare lov til at være der. Og give slip på det. Og lad det flyde videre. Og læg også mærke til, mens du er hernede, om du spænder hist og pist. Og vi bare slip på det.
kom stille og roligt ud af stillingen og kom om på ryggen. Og så er der vist tid til en god afspænding. Og mens du lægger dig godt til rette, slapper godt af i hele kroppen, så finder jeg lige et par linjer, jeg vil læse for dig. Så læg dig godt til rette på måtten. Skuldrene væk fra ørerne. Og læg bare og vrik lidt frem og tilbage for at finde det rigtige sted. Slap af i fødderne. Benene. Ballerne. Hele ryggen. Hele maven. Tjek lige ind i maven en gang. Er du helt afslappet? Er der plads? Er der noget, der gemmer sig? Og så træk vejret ind i det. Slap godt af. Slap af i brystet, halsen, nakken, hovedet. Slap af i ansigtet. Glat panden ud. Prøv at mærke efter, om øjnene de slapper af inde bag ved øjenlågene. Og tag et par dybe vejrtrækninger. Thank you.
Kom stille og roligt tilbage igen til rummet, til lydene. Stræk dig godt. Og tag en dyb vejrtrækning. Og mens du stille og roligt kommer op og sidder, så læser jeg for dig. Jeg fordøjer og tilegner mig alle nye oplevelser med fred og glæde. Jeg bringer min kraft tilbage til den rette plads. Jeg tager mine egne beslutninger. Jeg realiserer mine muligheder. Det er nemt at slippe affaldet. Jeg slapper af og lader livet flyde gennem mig med lethed. Jeg slipper frit og let det gamle og byder gladeligt det nye velkommen. Og velkommen tilbage. Hvis der er der noget, I vil spørge om, så er det nu. Altså, jeg er glad for, at I så med. Og videoen her kommer op og ligge sammen med de andre på kanalen bagefter. Og del den gerne med hvem, der måtte have lyst til at være med. Ellers så vil jeg sige tusind tak for i dag. Tak fordi I var med. Ha' det nu rigtig godt, til vi ses igen. Namaste.